Det var noget med, at du blev skiftet ind her midt i halvlejen, og hvad skete der så? Tror jeg. Hvordan det? Jeg var hovedet. På bagerste slange, eller hvad? Ja. Ja. Det er det, der kalder... Er det der en lykkeindskiftning? Ja. Ja. Hvad er planerne for anden halvleje? Skår du flere? Ja. Sådan.